Det er blevet tid til at runde dagen af. Men ja, jeg kunne lige så godt sige, som det er jo. Jeg har jo sagt det før på kanalen, at jeg ville jo ønske, at vi ikke interesserede os for fodbold. Jeg ville jo ønske, at vi ikke gjorde det. Jeg ville ønske, at vi ikke snakkede om fodbold. Det ville jeg ønske, fordi det er så langt ude. Altså, Manchester City med 12 feederklubs, Chelsea med feederklubs nu og så videre. Ekstra spur, der har været. Altså, det er sindssygt. Newcastle med saudiarabiske ejer. De ejer 5 klubber. Saudiarabien, i hvert fald dem, vi kender til. Ikke, altså, du ved, det fodbold er helt sygt. Man kan låne spillere ud, som kan få gratis træning. I hvert fald koster så meget. De betaler noget af lønnen, ikke? Så man får gratis træning i en Premier League-klub, og så kommer man tilbage, eller en klub i udlandet, og så kommer man tilbage. Det er simpelthen, altså fodbold er så klamt, at du ikke fatter det. Det er så klamt. Altså, Super League, man burde kun til Super League'en. Der er det selvfølgelig også ulækkert. Selvfølgelig FCK vinder, fordi der er flest penge. Så, men der er der i hvert fald lidt mere spænding. Der er lidt mere spænding om resultatet. Vi burde ikke have fodbold på kanalen. Vi burde ikke snakke om det. Vi burde ikke interessere os for det. Og det er også derfor, for eksempel på TikTok, jeg gider ikke rigtig lave videoer. Jeg laver måske én video om dagen, hvis jeg gider. Der ved. Jeg har ikke glemt, hvad der skete sidste sæson, skandalen, mens jeg siger det 700 mod Leipzig. Jeg har ikke glemt det der skete i den gang. Jeg har ikke glemt Chelsea straffespark mod Dortmund, hvor der blev dømt omspark, fordi han brænder. Altså, jeg har ikke glemt sidste år, at dommerne glemte at trække den rigtige linje. Eller glemte at trække linjen. Arsenal, jeg kan ikke huske, at de mødte Arsenal, så de ikke fik sejren på grund af det. Du ved, altså. Det er ulækker fodbold. Det er det, mine damer her. Det er det. Jeg kæmper med motivationen. Vi laver jo mange videoer på kanalen, og vi prøver ligesom at holde ud, du ved. Ikke? Vi prøver ligesom at holde ud på kanalen. Ja, ligesom. Nu har jeg jo 3 kanaler, der er fodboldrelateret lige pt. Du ved, ikke? Men. Jeg vil ønske, at vi ikke gjorde det. Nu starter kampene snart her om 11 dage, så skal man ramme Viaplay igen, du ved ikke. Og gider man betale 5.000 om året for at kunne se kampene? Gider man det? Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til det. Det er sådan set, at det ligger nok, at det ikke har været kampe, så har det ikke rigtig, så har det ikke rigtig været noget og ramme depression over, vi kan slet ikke glæde os over Højlund og skifte sig til United for eksempel. Det kan vi jo ikke glæde os til. Det er jo selvfølgelig fint nok, fordi at det er en dansker, der skifter. Ja, det er selvfølgelig fint nok. Det er da meget hyggeligt, det er det. Men hvis du kigger på Manchester City, så har de Alvarez og Højlund. Og United har en, der har scoret 7 mål for Atalanta. Altså. Og så har de en Martial, som er mere skadet end en død kat, ikke? Altså. Der ved, ikke? Haaland, han får 900.000 om ugen. I Manchester City, så mange penge har de slet ikke til at kunne give ham. Du ved, de er jo slet ikke blevet smidt ud af ligaen i Manchester City. Du ved, efter at have brugt 115 charges. Du ved, og det ender med, at sagen kommer til at trække ud i flere år. 3-4 år eller andet, og så bliver det sådan noget med, ja, okay, så får jeg måske en lille bøde, og så fortsætter det bare, du ved. Der er så meget korruption, der er så meget snyd, og der er så meget ulækkerhed, ikke? At det ikke rigtig er værd at bruge sin tid på. Det er det ikke rigtigt. Der er sket en masse nyheder i dag, men jeg ved ikke rigtig, om jeg har lyst til det. Og de her videoer kommer en gang imellem. De kommer en gang imellem, de her videoer her. Det gør de jo, ikke? Fordi det er altså. Jeg kan godt forstå, at man bare vender og bliver nøje til, så bare siger, at det er fedt, og det er bare hygge. Men altså, fodbolden går kun én vej, og det er ned. Der ved jeg ikke. Står også her i dag. Jeg står et eller andet sted her i dag, at ja, jeg tror vi dropper om. Vi tror vi dropper at kigge på nyhederne. Jeg kan allerede mærke, at jeg er ikke i mode til at gøre det. Jeg er ikke i mode til at gøre det. Så jeg tror vi dropper om at kigge på nyhederne. Så kan vi måske kigge på nyhederne i morgen tidlig eller et eller andet. Men der står også et eller andet sted i dag, at her, jeg ved ikke om det er her. Ja, her Doha, ikke? Det er jo i by i Katar, ikke? Så ja, Qatar har den samme position, samme position omkring Mbappé, at hvis han ikke forlader klubben, så vil han ikke spille i den her sæson.
Ikke? Så spiller han, så spiller han ikke den her sæson, Mbappé. Altså, du ved. De fik også Messi til at gå og lave en undskyldningsvideo, fordi Messi han korrekt rejste til Saudi-Arabien, men så fordi de havde tabt kampen, så fik han ikke lov til at rejse til Saudi-Arabien alligevel. Så var Messi ude at lave en undskyldningsvideo. Prøv at veje det her, at fordi man ikke, fordi man ikke forlænger med klubben, eller man ikke siger ja tak til at blive solgt, så vil de holde ham på bænken hele sæsonen. Det kan også godt være, at det ikke er rigtigt, men det vil ikke være noget overraskende. Du ved, ham, altså PSG's ejer, de røg også ud af Champions League på et tidspunkt, og så sagde han legit, at han ville dræbe, ikke om dommeren eller til nogle andre tilskuere, der var måske en smæld eller et eller andet, så ville han dræbe dem. Altså, fodbold er helt sygt. Det er helt grotesk, altså, at, altså, bare det, der står det her, bare det, altså, det står der jo ikke, medmindre der er et eller andet i det. Det er det her, der ved, ikke? Altså, det er så sindssygt, og det er jo en af de største klubber i verden, PSG, ikke? De har lige haft Neymar, Mbappé og Messi, nu har de så ikke Messi mere, du ved, men ja, det er ulækkert, det er det. Det er det, ikke? Og de forlængede med Mbappé, ikke? Det var også en ulækker måde, det foregik på. Det var det. Så, og nu, også med Saudi-Arabien, hvordan er der så mange spillere, der dropper ambitionen om at vinde, konkurrere Premier League, konkurrere en spansk liga, Italien, whatever. De vil hellere ned og have pengene. Liverpool anfører igennem mange år. Henderson smider også det hele på gulvet, bare for at gå ned og hæve pengene, du ved. Altså listen af store spillere, der har skiftet Saudi-Arabien, den er uendelig. Altså hvis det her er fremtiden for fodbolden, at det kun handler om pengene, hvilket det gør det jo allerede nu. Det handler også kun om pengene. Altså, du ved, det gør det jo. Altså, når der er spillere, der skifter fra whatever, OB til FCK, men så skifter de jo på grund af, at der er dobbelt eller trippel løn dertil. Det handler altid kun om pengene. Det sportslige altså, er ikke særlig vigtigt. Du kan jo se for eksempel Gündogan, så ved at vinde triple med Manchester City, vil gerne væk. Fordi at det er en lorteklub. Du kan se, at Bellingham heldigvis ikke vil skifte til en plastikklub. Du ved, altså det er ulækker fodbold. Det er det. Det er... Det er deprimerende. Der er ikke rigtig nogen sjæl mere. Der er ikke rigtig nogen loyalitet. Det er hele tiden at skifte klub. Det er aldrig blive klubben i lang tid. Det er altid, der ved, græsset er grønnere på den anden side. Ikke? Mané skiftede jo fra Liverpool til Bayern, fordi han fik flere penge i Bayern. Ikke? Fordi han ikke fik nok penge i Liverpool. Og nu er han altså på vej til Saudi-Arabien, ikke? Wijnaldum, som var fremragende i Liverpool, han skiftede også fra Liverpool til PSG på grund af pengene. Nu spiller han i Roma, eller jeg ved ikke, hvor han er henne lige nu. Donnarumma, som kunne have blevet den største målmandslegende nogensinde i Milans historie. Milan, en gudeklub, skifter til PSG for pengene. Han var 16 år, da han var første målmand for Milan, Donnarumma. Og han ramte PSG, fordi lønchecken var større. Så ja. Jeg tror, at vi lige... Vi er nødt til at sove på det, før vi overhovedet kan... Før vi overhovedet kan... Kan komme videre. Fordi at... Altså det her, det er jo noget, jeg tænker hver dag, det her. Det er jo de tanker her, vi har hver dag. Ikke, for eksempel i dag, nu spiller vi holdet krøn på min kanal, og så har jeg fulgt med på livescore. Og det kan jeg egentlig meget godt lide, at følge med på livescore. Det er egentlig meget hyggeligt. Og jeg vil faktisk sige, at det var faktisk også bedre, da jeg så fodbold i gamle dage, og jeg ikke lavede videoer med det. Da jeg ikke lavede videoer omkring fodbold i gamle dage, det var sådan set bedre, for så var det bare, hvad det var. Så jeg bare kampen, whatever, så var det bare det. Så var det bare underholdning. Men når vi
også laver video med det, så bliver det sådan lidt mere en underholdning, ikke? Det gør det. Vi lige har VM i Katar, hvilket var det dårligste VM nogensinde. Altså, underholdningen var fin nok, men altså, det var VM om vinteren. VM om vinteren. Det blev mørkt klokken 4 her i Danmark. Klokken 4 i Danmark blev det mørkt. Så var der kampe der, det var forfærdeligt. Det var det. Det var forfærdeligt. Ikke fordi Danmark røg ud, det var ligegyldigt. Der var masser af gode kampe. Der var masser af fremragende kampe. Finalen var fuldstændig vanvittig. Du ved ikke, det var det særlig rart, man slog Argentina. Det, altså, du ved, men det var bare det dårligste VM nogensinde alligevel. Ikke? Det var det. Og det er fordi, det var i Katar, ikke? Og de har købt sig til det, du ved ikke? De har købt sig til VM'et, ikke? Så ja. Jeg tror, vi ser, hvad der sker i morgen. Om det plejer at være sådan, når man sover på det, så er man klar igen, ikke? Men jeg kunne mærke, at jeg ikke er lige i mode til at støde en 30 minutters hyggevideo. Det må vi kigge. Ja. Det må vi se. Vi kan gøre det i morgen. Det plejer at være sådan, at når man sover på det, så er det bedre. Men altså, fodboldpassionen er fin nok, men problemet er jo, at vi tager det for seriøst, jo. Vi tager jo fodbold for seriøst. Det er jo det, der er mit problem. Jeg tager det for seriøst, og det skal jeg prøve at være med. Men det, jeg tager det altid seriøst, det vi laver. Det tager jeg altid seriøst. Jeg kan ikke bare lade omkring det, hva'? Så ja, lad os prøve at sove på det, så lad os prøve at se, om vi rammer den i morgen. Ikke? Lad os prøve at gøre det. Men jeg savner tiderne, hvor jeg ikke lavede videoer omkring fodbold. Selvom jeg ser frem til at lave en video om morgenen, jeg ser frem til at lave videoen. Det gør jeg 100%. Men jeg savner også der, hvor man bare tænder for lortet, og så var det det. Eller fuldt mere polarisk over, og så var det det. Det er det. Det er også, fodbold er også meget barnligt. Altså mange fodboldfans er utrolig barnligt. Nu laver jeg ikke selv rigtig nogen TikTok mere omkring, men man ser forskellige folk, der laver både danske og udenlandske, der laver fodbold på TikTok. Det er meget barnligt, det er meget plat. Det er det. Og fodbold bliver også brugt for folk, som ikke rigtig kan opnå noget selv, og så kan de ligesom gemme sig bag holdet og succes. For eksempel Manchester City fans, der ved for eksempel, ikke? Altså, du ved, ikke? Altså, det er helt godnat. Det er det. Vi kommer tilbage i morgen, forhåbentlig, med en ny transfervideo. Der er sket rigtig meget i dag. Der er rigtig meget at snakke om i dag. Det er der. Men det er ikke, det gider ikke. Jeg gider ikke lige nu. Det er der. Vi må se, hvad vi dækker i morgen. Det må vi se. Det må vi se. Der er masser at snakke om. Det er der 100%. Det er der. Men ja, Liverpools nye anfører. Van Dijk. Ja. Jeg taber sulten. Det gør jeg. Jeg taber sulten, baby. Det må vi erkende. Det er virkelig ulækkert. Jeg brækker mig over. Jeg brækker mig over, at du som en kan sige, det kan have 12-13 feeder clubs. Og så bare, så har de bare uendelige spillere. Det er helt sygt. Jeg brækker mig over korruptionen, jeg brækker mig over matchfixing, jeg brækker mig over VAR. Altså, vi troede jo, at når VAR kom, altså, problemet med fodbold, det er jo, at der var også en situation, i kampen mellem Brøndby OB i går, hvor bolden nok havde været ude, da Brøndby scorede et af målen. Da Brøndby scorede deres mål, nu tager Brøndby så 2-1 OB. Men igen, vi troede var, så kunne man få de rigtige kendelser. Men altså, de fleste kendelser af fodbold, det er op til fortolkning. Det er også derfor, det er en lortespor fodbold. Det er op til fortolkning. Er der straffe? Ja eller nej. Er bolden inde eller ude? Ja eller nej. Det er ikke altid, de kan finde ud af det. Om bolden er inde eller ude. Eller også, der var også en, der man kan sige, de scorer et mål. Jeg kan ikke huske, jeg tror, det var i Champions League mod Real Madrid sidste år. Ja, jeg tror, var Real Madrid. Så scorer de. Jeg tror, Bernardo Silva, der scorer. Så havde bolden været ude, da de scorer. Men så fordi, det var for langt tilbage i tiden. Altså, det var sket for 20 sekunder siden, eller 30 sekunder siden, så blev det en ny...
så har der været indkast eller et eller andet, så var det en ny spilsekvens, så kan VAR ikke gå ind og kigge på den der, eller det er så de VAR-regler, de har lavet. Så der skulle ikke have været mål, der skulle have været indkast til Real Madrid. Eller et eller andet, ikke? Altså, det er helt sygt, og det er jo for sindssygt, at når der er straf eller ej, så nogle gange så bliver præcis den samme situation, der bliver dømt straffe, og så bliver den præcis samme situation, der ikke dømt straffe, og så kommer der præcis den samme situation med en, der stempler en på knæet eller skinnebenet eller et eller andet. Der bliver straffe det ene sted og rødt kort, eller bare rødt kort det ene sted, det ene sted rødt kort, og det andet sted, der er der ingen gang gult. Det er jo alt for inconsistent, du har været. Det er jo, altså det er slet ikke, altså det linjen er ikke den samme i alle kampe. Og så ser du for eksempel i England, der er der en linje, du ved. Men så har du i Spanien, der bliver dømt frispark for ingenting. Men når så de spanske hold spiller i Europa, jamen så i Europa er linjen hårdere, der må man godt gå mere til stålet i Champions League, end man må i Spanien. Det er jo helt sygt, at der er forskel på dommerlinjen i de forskellige lande. Det er jo også til at brække sig over, jo. Ikke? Altså, der er så meget galt med fodbold, at man i gang med, man rammer, jeg vil ikke sige depression, men man rammer ligesom et reality check. Vi lever jo i den der drømmeverden, hvor vi hele tiden prøver at sige, det er positivt og så videre. Det ved jeg ikke, men ja, det er det ikke. Nå. Men når man tænker, jo mere man graver ned i fodbold, jo mere ulækker bliver det. Sådan er det. Jeg kunne også lade være med at lægge den her video op, men jeg gør det, fordi vi ligger videoen. Det er sådan, det er. Fodbold er ekstremt ulækkert. En eller anden mærkelig grund til en seriøs fodbold, det var meget små. Det ønsker jeg ikke gjorde, men sådan er det, ikke? Lad os se, om vi rammer niveauet i morgen. Det gør vi nok. Det plejer vi at gøre. Men lad os se på det, ikke? Fodbold, det er ulækkert. Det er det altså. Hej.